I min forberedelse til Silverstone, der har jeg haft lidt specielle krav til mit syn. Jeg vil gerne kunne se lidt bedre om natten, lidt bedre når det regnede, tåge, dis og så videre. Og da jeg stødte på Thomas, han siger, at han kan hjælpe mig. Nu skal du se, Kim. Her er den her brille, jeg synes, du skal bruge, når du skal på Silverstone. Og du har jo haft nogle specielle ønsker til de briller, du skal bruge derovre. Omkring lysforhold, kontrastfremhævning osv. Og jeg har taget her den helt nye Sabre Advanced. Det gode ved den, det er, at den har mange forskellige farver glas. Og en af de rigtig gode farver at køre bil med, det er den gule. Den gule farve her, det vil simpelthen booste det lys, der måtte være tilbage, således at du har det optimale lys ind i bilen. Og når du skal ud og køre senere i bilen, så kan det måske være, at der er høj solskin, eller på anden måde en anden lysforhold. Så har du andre farver og glas, som du med fordel kan bruge. Her er det stadigvæk to glas med kontrastfremhæver, men som også har en lille bitte solbrillerfunktion indbygget i brillen. Og den måde, du skifter den på, det er jo simpelthen bare ved at rykke armen af. Og så har du en ny brille. Og i de tilfælde, der skal du jo have en styrkebrille, som du har været over for lavet tidligere. Styrkebrillen, den er her. Sådan ser den ud. Den sætter vi ind på bagsiden. Sådan. Så kan du flytte den, alt afhængig efter, hvilken farve glas du har valgt, når du skal ud og køre.